hyldes. Det gælder også de spillere, der spillede vikar landskamp for 5 år siden. Hvad tænker du om, at de også er inviteret med? Jamen, de har jo en officiel landskamp, ligesom alle andre, der har spillet landskamp. Så det er jo sådan, som det skal være. Så det har jeg det fint med. Jonas fra BT, jeg vil bare lige følge op på det. Altså, dengang, der nævnte du, at du ikke vil takke dem for at have spillet den kamp. Er der noget, der har ændret sig sådan, og hvordan ser du tilbage på alt det her? Er det seriøst, vi skal sidde og snakke om dagen før en landskamp, fylde parken, solen skinner, og vi glæder os alle sammen til at spille fodbold? Er det det, vi skal sidde og bruge vores tid på et pressemøde? Jeg tror lige sådan generelt om respekt. Hvis jeg skal stille mig op og bruge min tid og respektere dine spørgsmål, så bliver du også nødt til at gøre den anden vej. Jeg tænker, det er et fint svar også. Jeg tænker, at vi skal snakke om kampen i morgen i parken. Det er fair. Pierre, i Tottenham, der har I sådan så et, hvordan er du rustet til at gå ind og spille 2 landskampe på kort tid nu, og 2 sådan fremadrettet? Hvad tænker du om din egen position på landsholdet kontra det og ikke spille så meget på klubholdet? Jeg har været i gang i 14 dage i serie. Jeg var i gang med en hel preseason, spille træningskampe, kom ind i 2 af kampene. Så lige det der med spilletid, det kan jeg godt forstå, at kan være en interessant vinkel at bringe, men det er ikke helt casen sidste sæson. Sad jeg ude en vis periode, og så spillede jeg også en 7-8 kampe i streg, og det var også op til landsholdspause. Så jeg synes ikke helt, at det er det rigtige billede, du prøver på at tegne ud fra sådan situationen er. Hvis jeg har spillet 45 minutter, inden vi mødes næste gang, så kan vi begynde at snakke om det spørgsmål, men lige nu der har jeg det godt. Ligesom jeg sagde sidst, da vi var her. Siden min skade, jamen, alle de tester, alt det, jeg har lavet siden da, jamen, det har egentlig også kun været bedre end da. Så jeg har det godt. Og ligesom jeg siger, hver gang jeg er her, jeg elsker at være her, og glæder mig til at spille fodbold. Så ja, jeg er også klar til at spille fodbold, men så har jeg ikke været her. Spørgsmål til Christoffer fra TV2 og et spørgsmål til Pierre og Simon. Vi har set en tendens i fodbold-Europa i den her sæson om, at der bliver spillet mange, mange flere minutter. Ikke i de europæiske turneringer, men i jeres respektive ligaer. Hvad er jeres holdning til det, at det ikke kun var 3 kampe, som tilfældet var til VM for jer, men også nu også i stort set alle kampe i sæsonen, at de skal spille mange flere minutter? Altså det er med forlænget spilletid. Ja, sorry. Det er... Så må vi jo se på, hvad det kommer til at have konsekvenser for det load, der kommer til at ligge på spillere. For det er ikke bare, det er ikke kun 5-6 minutter. Det kan være et helt kvarter ekstra. Og når vi kun skruer op for kampe, antal af kampe i samtlige ligaer, turneringer, EM, VM, så kommer det til at have en effekt. Og det kommer også til at have konsekvenser. For vi må bare se, hvilket det er. Men jeg synes, der er noget alarmerende ved det, og bekymrende ved det, med skader, men det er jeg sikker på, at der er nogen, der også bonger mig i hovedet med, men vi må se, hvor det lander hen, men vi vil jo alle sammen gerne have effektiv spilletid, men om det er lige på den her måde løst, det ved jeg ikke, men det er i hvert fald det, der er blevet gjort indtil videre. Ja, fordi kampene dem har man har sit snakket om, at der er masser af kampe, og til dig, Kasper, er du bekymret som landstræner i forhold til de spillere, du kommer til at modtage, måske i juni?